Okay, godmorgen alle sammen. Velkommen tilbage til mit vlog. Nummer 5, tror jeg det er. Jeg er lige stået op og er på vej ned for at købe noget morgenmad. Ja, ellers bliver det sådan, at vi bliver hentet kl. 20 minutter i... hvad? I 1? Hvor vi så bliver kørt ud til lokationen og så får filmet der. Okay alle sammen, så har jeg fået spist, og lige nu går jeg bare lige sådan... ja, det er jo ikke morgen mere. Formiddagstur. Det ser ud som om det begynder at regne lidt her om lidt, så jeg skal lige have fundet et sted, hvor jeg kan stå under, så mit kamera ikke bliver våd. Jeg troede legit, det var en statue, det der. Okay alle sammen, det begynder at regne ud, så jeg valgte så at gå ind på Aarhus. Aarhus, tror jeg, man siger det. Og så tænker jeg, når regnen letter sig, så begynder jeg at gå tilbage mod hotellet, fordi klokken er jo 12:30 nu. Så om 10 minutter, så bliver jeg så hentet. Så jeg håber i hvert fald, at regnen letter sig inden da, ellers må vi nødt til at købe en par fly. Forinden er det ikke der, hvor han plejer at holde? Kom til at gå en morgentur, og så øs regnede. Nej, jeg er med den. Hvad så, Tom? Alright, boys. Vi laver scenerne i lidt omvendt rækkefølge. Og så laver vi det interviews bagefter. What's up, guys? Hvem har nøglerne til hallen? Ja. Okay alle sammen, så er jeg kommet i mit Malte-outfit, og vi gør os klar til at så filme lige nu her. Nu skal de sidste ting bare på plads, og så er vi klar til at få skudt. Regn med, at der bliver nogle clips her bare, hvor I kan se behind the scenes, så... ja, det kan jeg også sige. Jeg har på stedet, hent brandøksen. Nej,
Kom nu hurtigt, kom nu hurtigt. 3, 2, 1, nu! Scenen igen, og vi starter med, at det går ondt, og værsgo! Jeg har en wrestler her. Der går ledet, eller hvad? Jeg har fod. På, der sidder på den røde på den forkerte side. Er det ikke landet endnu? Fedt. Okay alle sammen, så har vi lige fået 10 minutters pause, inden vi skal så filme det næste. Så jeg tænker, at jeg vil gerne lige ud og så få trukket noget luft, inden optagelserne går i gang igen. Og så vil jeg også lige sige, at alt det stunts, som blev lavet i den her video her, det er lavet af professionelle, så de ved, hvad de laver, så derfor skal de ikke gøre det derhjemme. Så ja, det er så en advarsel herfra. Her var det godt med noget luft. Det var en vild grineren scene, hvor en hel masse kaos sker, så ja. Help, okay. Okay alle sammen, så er jeg kommet hjem på hotellet igen, og altså, det er sindssygt, hvor meget det regner i dag. Hej hej alle sammen, jeg har så glemt at så slutte vloggen af i går, så jeg vil bare sige, at vi kom hjem i går til hotellet, og der var, altså, det styrt regnede, altså fuldstændig. Generelt så slap vi bare af, og så fik vi så købt noget mad, og så satte vi så Stranger Things på, hvor vi så de sidste to dele. Men ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi du så vloggen, og jeg håber, at du nød det, og at det var underholdende nok. Tak for nu, og vi ses næste gang. Peace out.